Hej, jeg hedder Tormod Vinsand og har skrevet bogen Jazz Specific på klaver. Jeg vil vise dig nogle genveje og nogle covertricks, som vil forbedre dit jazzklaverspil betragteligt i løbet af meget kort tid. For at få det fulde udbytte af det, vi laver her, foreslår jeg, at du placerer din skærm, så at dine øjne har nemt ved at gå fra skærmen og ned på tastaturet og ikke mindst på dine fingre. God fornøjelse. I den video vil jeg vise dig genveje af covertricks i forbindelse med 7x5-akkorden, også kaldet den forstørrede akkord. Den her forbindelse har vi alle sammen hørt, og forbinder det måske mest med popmusik fra 50'erne og 60'erne. Det, der er karakteristisk ved den akkordforbindelse, er C-dur, hvor man så sætter kryds for femmeren. Og så hører de fleste jo nok, at den skal opløses til den akkord. Det vil sige, at vi får en kromatisk bevægelse der. Nu stopper jeg lige på den her akkord, som hedder C+, eller C aug, eller C forstørret. Den har mange navne. I jazzmæssig sammenhæng er den selvfølgelig også brugt, og der er det selvfølgelig som en septimakkord. Den har som regel en dominantisk virkning. Og den vil selvfølgelig stadig gå herop til, hvis jeg spiller akkorden. Vi vil så også gerne have en udvidelse på den her akkord, og udvidelsen på den her type akkord finder vi for den skala, man normalt forbinder med en plusakkord, nemlig en heltoneskala. Vi spiller akkorden her i grundtonen septim, så har vi tertsen, og så har vi plus femmeren. Så mangler vi faktisk kun D'et, og det er en ganske almindelig tone at bruge som udvidelsestone her. Vi mangler fisset, hvis vi vil have alle sammen med. Det kan man putte ned i venstre hånd, hvis man kan lide det. Det bliver en meget moderne lyd, men hvis vi nøjes med nieren, så har vi noget, som man har hørt masser af gange. Den her lyd. Som regel ligger plustonen, altså kryds 5, i toppen, netop for at fremhæve bevægelsen op til tersen i næste akkord. Man kan godt høre den i midten af akkorden, den ligger næsten altid sådan her. Isoleret set ved akkorden, hvis man bare spiller tonerne, grundtone, septim, terts og det vi kalder kryds 5 nu. Hvis man bare hører den, uden at have det i ørerne, vi lige har gennemgået, så kunne man godt opfatte den øverste tone, som vi ved er en kryds 5'er, som en B13. Og hvad er så forskellen på de her to akkorder? Ja, i mine ører, så vil de to forskellige steder hen. Vores kryds 5-akkord vil opad. Sådan hører jeg det. Hvorimod en B13, den vil godt nedad. Så man skal være lidt varsom, hvis man noterer den her tone i nodesammenhæng, om man noterer den som et kryds for G eller et B for A. Det skal selvfølgelig afhænge af, om den går op eller ned. Principielt kan man ikke høre forskel på den, om det er en B13 eller en plusakkord, så det afhænger selvfølgelig af sammenhængen, man er i. Godt, lad os prøve den i en anden toneart for at se, hvor nemt det er. Hvad gjorde vi før? Vi spillede grundtonen terts septim, så puttede vi nier på, så havde vi kvinten her, og så en halv tone op. Så har vi akkorden, og hvis vi koger den sammen til højre hånd, så putter vi tersen op i højre hånd, så har vi den her lyd. Vi tager lige en til. A, grundtonen septim, 9, terts, og så kvinten en halv tone op. Sådan her. Lad os prøve at putte akkorden ind i en sammenhæng. For eksempel den her. Og her har vi plusakkorden. Vi har godt nok ikke nogen nier på, det kunne vi putte på hernede, hvis vi vil, hvis man synes, det lyder godt. Vi kan tage et andet eksempel, hvor plusakkorden er med, og hvor vi har en nier med også. Se, her har vi grundtone septim, terts, nier og plus 5. Og så hører de jo fleste, at den vil derop. Altså en tone, som har en klar lineær funktion. Bevægelse en halv tone op.